Alexander. Kan du være sammen med dig egentlig? Kan du det? Nu. Det kan jeg godt. Kan du komme over til mig? Kan du det? Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg er glad for, at han kan. Er han her allerede nu? Kom ind. Ja, tak. Hvad skal vi lave? Skal vi prøve at spille bordfodbold? Det kan vi da godt. Hvem starter? Starter du? Det må du gerne. Nej, det må du. Nej, du starter. Okay. Okay. Er du klar? 3, 2, 1. Fuck, man. Ej. Skal jeg? Nej. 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 Ja. Nej. Ja, det er lidt irriterende. Nå, men hvad skal vi så lave nu? Skal vi prøve at lave mavebåndinger? Så, du må ikke være sammen med nogen endnu. Ej, mor. Helt ærligt. Hvorfor skal vi lige? Du skal gå hjem, når du har glemt at rydde op på det værelse. Du skal ikke bare lave aftaler, når du ikke har noget. Mor, lad nu være. Nå, du må hygge dig. Tak, Alexander. Nå, vi ses. Ses. Ha' det godt. Vi ses, bro. Ja, ses. Ha' en god dag. Tak. Hej alle sammen. Og vi vil faktisk gerne sige tak for det. Det er faktisk rigtigt. Og så må jeg håbe, at vi ses til næste video. Send en like. Og se rigtig mange gange. Ja. Og vis det til jeres venner. Og familie. High five, vi skal. Undskyld. Psych!